Men nu, hvad er det her nøjt? Det er kun ham, det kan så. Så der skal lige lidt gas, ikke? Ja. Og så lidt ild. Eller også, hvis vi skal være helt rigtige, der kommer først lige en smule gas, så kommer der lidt luft, og så kommer der en flamme efterhånden, som den her er glidet op af. Og så sagde det puh, og så bliver stemplet simpelthen glidt op. Og det har sådan en væg, så hvis vi får det her i pæren, så går I ud. Så når det er skudt helt op, så er noget, så er det lidt faldet ned igen. Ja. Og nu er den kæft tung. Hvor er det her da? Må jeg så snakke igen? Kommer du snak? Hvis den bliver skudt op, så er det friløb her. For kan I forestille jer noget mekanisk, der kan holde til den pludselige bevægelse der? Og så når det er kommet så langt op, så er dels lufttrykket ovenover, og der opstår undertryk derinde, det suger det ned af. Så kunne det i indgreb ligesom baghjulet på en cykel og trække svinghjulet rundt. Og så kunne det trække en maskine, som ikke krævede alt for mange kræfter. Når stemplet det går ned, så havner det i skidtet dernede. Så regulatoren her, den styrer, at det bliver lukket for udstrækningen, hvis den kommer til at stå på hurtigt. For ellers havner det bare på skidtet, og så går det lige så langsomt ned det sidste stykke. Prøv at se der, det sidste stykke her, der går det ned på, så der ikke sker nogen mekanisk overbelastning. Og så lige før det er nede, så går det i indgreb der ind. Så det er lige blevet trukket sådan et bitte stykke op, hvor det dels suger luft ind, gas ind, og så ind. Så sådan kører det. Vi skal jo lære igen ting hver dag. Så det har vi gjort nu. Så der er ikke meget luft ud af. Thank you.
Men kan du ikke lige prøve at dreje, så vi kan se, hvordan den kører? Den skal da op. Ja. Thank you.
Det er lige hvor jeg er. Og mig. Jeg er inde. Jeg er inde. Jeg er inde.